Et rigtigt luksuscover til din parasol er virkelig noget, der forlænger levetiden på din parasol. Den beskytter selvfølgelig duen mod vand, men den beskytter også mod solens UV-stråler. Alt i alt kan du forlænge levetiden på din parasol væsentligt. Det her luksuscover her, det er lavet af 320 grams vandtæt polyester. Udover det, jamen, så har det faktisk fået en coating på indersiden, som føles sådan lidt gummiagtigt, men det er simpelthen noget, der gør, at coveret overlever i flere år. Med coveret følger der en forlængerpind, og måden hvorpå den fungerer, det er, at man sætter den ind i toppen af coveret, og på den måde, så kan man altså simpelthen stå nede på jorden og vippe coveret op over, så man behøver ikke en stige, eller skal op og kravle, eller eventuelt lægge parasollen ned. Alt det klarer man med den pind, der følger med. Lang lynlås. Vi ser her. Til at lukke den tæt med. Sådan. Og stropper, så man kan snøre den ind hernede i bunden.